for de dejlige toner fra domkirkens ringekor, og lægge mærke til, at solen simpelthen tittede frem, da de begyndte at synge Sikken Herlighed og være mødes over her i byparken. Nu vil Flemming stille og roligt tænde bålet derovre, og jer, der sidder tættest på, kan godt være, at I lige bliver nødt til at rykke jer lidt væk fra. Det er et relativt stort bål, og det her lynhurtigt løber andre derhen. Og vi vil nødig have, at nogle af jer mister øjenbrynene. Når flammerne har fået fat, så vil vores kære borgmester holde en båltale. Så er du ikke væk, men du bruger nogen. Så er du væk. Hvorfor? Nej. Ja, det er jo ikke. Ikke så der.